Jeg synes, momsen fra økologiske fødevarer skulle fjernes helt, fordi jeg synes, det er en vigtig ting, at vi bruger nogle økologiske varer i forhold til, at vi render og sprøjter ude på marken. Jeg bruger økologiske fødevarer, fordi jeg synes, at det mener, at det selvfølgelig er lidt mere sundt at spise, og jeg mener også, at det bevarer nogle flere vitaminer. Derudover så synes jeg selvfølgelig ikke, at man skal rende og sprøjte ude på markerne. Så derfor synes jeg, og har lyst til, at man skal fremme økologiske produkter rigtig meget. Men I må tænke på, at hver eneste år, der bliver der lukket flere vandboringer i Danmark, fordi der kommer giftstoffer fra sprøjtemidler. Og jeg ved godt, det er for nogle af de sprøjtemidler, man brugte førhen, der kommer ned i grundvandet. Men må det ikke, der også kommer en hel masse lukninger om til 20 år, når de nye sprøjtemidler kommer ned. Så derfor synes jeg, at man skal bruge økologiske fødevarer. Jeg synes, at maden en gang imellem bliver lidt bedre, når man bruger økologiske fødevarer, fordi jeg synes, at noget af det smager lidt bedre, men der er mange ting, hvor man slet ikke kan smage forskel. Så det er ikke altid derfor, man skal gøre det. Men mange af de ting, der er vokset lidt langsommere, smager bedre, end hvis de har fået rigtig meget kunstgødning. I økologiske fødevarer bruger man jo heller ikke kunstgødning, så det vokser langsommere, og så synes jeg, at det bevarer noget af smagen. Hvis jeg skulle komme med et råd til politikerne, fjern momsen fra fødevarer, så vi kan blive et land, der spiser rigtig meget økologisk. Og om 10-20 år synes jeg helt, man skulle forbyde almindelig landbrug og kun have økologisk landbrug.